kan spise gulerod. Ja, hvor er du dygtig, mos. Lille mos spiser gulerod. Ja, lille mos. Spiser du gulerod? Så kan man gulerod. Læg den af. Kan du lægge den af nu? Læg den af. Tak. Når du spiser mere gulerod. Okay. Spiser du gulerod? Og mos. Nå, godnat, mos. Kan du sove godt? Ja. Sover du nu? Så holder vi en pause med videoen. Så er vi tilbage igen. Og modstanden falder i søvn. Ikke helt. Vi tager det i et øjeblik. Så er vi tilbage igen, og videoen modstanden falder i søvn. Det gør mos. Hold op, den fik et lille chok. Mos! Ja, nu spiser han mere gulerod. Nå, hvor du sød der. Du er så sød der. Ja, du er. Ja. Så lille. Farvel.